aldrig set dig, Anna. Du ser skide godt ud. Lige meget. Hvad har du i posen med? Der har jeg mit tøj i den ene, og så har jeg... Ja, så har du venstreorienteret litteratur i den anden, går jeg fra. Hun er ikke så dum hende der, hva'? Du er da også skide sød. Må jeg få dit nummer? Eller I hænger måske sammen på andre måder her i firmaet. Det er en jobsamtale, det her, fornemmer jeg. Ja, det gør det godt. Det kan vi da godt se. Hvordan har du det? Jeg har det da godt, Anna. Ja. Tak fordi du spørger. Jeg har været lidt ude på en galakse. Det har jeg sgu. Nå. Hvad er det, Marianne? Mm. Ja, hun skrev med en sanglærer. Det høje C kaldte vi ham. Der var ikke andet skummelmælk i blyanten, så var hun videre, så... Det er sgu da kildt af, jo. Det er noget lort. Jeg synes, at det er sgu en morsom tanke at bo sammen med jer. Mm. Og så elsker jeg jer jo, så det passer. Ikke, Frejsen? Men dig er ikke i et kollektiv. Ja, det er jeg sgu svært ved at se. Ah. Ja. Har du nogen penge? Det er sikkert, hvad jeg har. Jeg har fandme helt glemt, hvad vi talte om. Jeg ikke, det må jeg penge taler vi om. Vi vil gerne lave noget stort sammen. Ja. Erik og jeg. Ja, men det her, det kan da blive stort. Huslejen er lidt deroppe, ikke? Ja, Erik, det finder du ud af. Ja, så er du klar, at jeg har set din far besvime af hissighed engang? Hva? Over i Bellehøjbadet. Og så greb jeg dig, Erik, kan du huske det? Og det gør jeg igen, fordi jeg er din ven, Erik. Der fik jeg jobbet, kunne du mærke. Kunne du mærke det, Frejsen? Hva? Hvad fanden sidder du og griner af?